lidt ud af banen. Men han ligger kval 2. Og det fortsætter han med. Vi går videre til Super Competition, hvor Carsten Pedersen stadigvæk er kval 1. Tom Jensen i Korsagen er kval 4, og Carsten blev lige lidt sur på dodgen derovre, den gik ud, det havde den ikke fået lov til. Spændende at se, om de sidste justeringer de har gjort noget ved de tider, de kan køre. Carsten laver stadigvæk en del hjulspænd. Lige aggressivt nok. Opsætning. Han beholder selvfølgelig sin kval 1-plads, indtil der er en, der kører hurtigere end 9.66.